Den trehjulede rickshaw plejer at transportere Kulamka rundt. Her er en af verdens mest forurenende storbyer. 4 millioner indere får nu pludselig råd til de firehjulede. En revolution for nogle, men en katastrofe for andre. Most of our cities already have a very high traffic load for kilometers of the roads. So if you go back traffic congestion and which will add excessive increase in auto thereby create more environmental hazards, and that's going to affect the health of the citizens of our deepest state. Men for Anand Kulamka er hans største drøm gået i opfyldelse. मैं तो घर आया हूँ, खाना पीना खाऊंगा और अपनी खुशखबरी दे दूंगा, मेरे को सही हो गया. Anand og Anulakas 2 børn på 18 og 21 år er på arbejde. De bor alle her på 30 kvadratmeter. Hvorfor det? Man skal undersøge min lejlighed. Familien har allerede nu planlagt, hvordan de skal fejre den dag, de får deres nye bil. गाड़ी की पहले पूजा करेंगे, पूजा करने के बाद हमारी पूरी फैमिली एक लॉन्ग ड्राइव देख लेंगे, पूरा घूम के आएंगे पूरा दिन. Kører i en anden luksusudgave, der både har aircondition, varme, elektroniske ruder og kopholder. Det har den skarpe udgave altså ikke. Den her bil har altså kældenavnet Folkets bil, og det er jo imponerende at tænke på, at man kan købe en bil til så billige penge. Så nanoudstyr uden kopholder og udvidet til Europa næste år i morgen. Nemlig når det går ned til Finlandscentret, det såkaldte lille klimatopmøde, hvor erhvervsledere, forskere og politikere har lille værd. Det er også en masse andre forbereder sig til at demonstrere udenfor mod mødet med det, de kalder civil uenighed. Mellem 500 og 1000 demonstranter forventes at drage igennem Københavns Fællescenter i morgen. Jeg er meget spændt på, hvordan det her venlige bragtid kommer til at gå ned. Men jeg har en god følelse i maven. Danskere, men der er også udlændinge, som når svarer til James Bond, dagligbror i Vinker du farvel nu? Skal du vinke farvel? Men det er ikke kun demonstranter, som forbereder sig til i morgen. I Klampenborg nord for København mødes i dag det råd af verdens 30 top erhvervsledere, der har taget initiativ til topmødet. Jeg er jo meget glad og stemt i øjeblikket over, at alt det her er lykkedes for os. Det var jo næsten mission impossible. Ambition